Jobindex undersøger. Hvad er en god chef for dig? En, der har overskud. At der er noget empati. Empati. Jamen, han skal absolut ikke være psykopat. Ja, man kan være ærlig med ham. Ja, han skal være forstående. Lyttende. Jeg kan stole på. Respekt for sine medarbejdere. Kan både svinge pisken, men også vifte med guleroden. Og ikke en, der bare giver ordre. En chef, der forstår, at livet jo også sker uden for arbejdet.